Hos Bergedals festbutik har vi et hav af festartikler og kostymer til dig og din fest. Vi kan forvandle dig til en cowboy, superhelt, prinsesse, zombie, rockstjerne og meget mere. Skal du bruge en eller flere balloner, står vi også klar til at hjælpe. Brug os for eksempel til at overraske en ven med en personlig ballonhilsen. Vi udlejer også forskellige festmaskiner, blandt andet popcorn, slush ice og sundae-maskiner. Og du kan endda booke os til at servere dem under festen. Temafester kan vi også klare det meste til. Så skal du holde Halloweenfest, julefrokost, Pridefest eller noget helt andet, hjælper vi gerne. Vi har altid faste lave priser, og vores medarbejdere står klar til at hjælpe dig med at finde den bedste løsning til netop dig. Find os i vores fysiske butik i Greve eller på vores hjemmeside bergedalsfestbutik.dk.